Kom nu. Ja, tak nu. Så er vi i gang på vej til, at vi skal ud i den vilde skovsal. Maja og Hø. Lige om 2 minutter, så bliver vi måske blæst afsted med 100 km/t. Så jeg cutter herfra. Nej, han gør ikke. Nico vil åbenbart, at det skal... Så kører vi.